Den er jo våd. Nej, den var fugtig. Han får lorten for helvede. Mohammed. Ned på numsen. Ned på røven, ned på røven. Det fik jeg. Ned på knæene. Prøv lige at se. Jo. Vi skal lave en træk. Det er sejt. Mikkel, det skal på YouTube, den her. Og så ned på maven. Det gør du også. Du må gøre det med at trække, så det bare. Hvor fanden skal du nu? Jeg skal ud på det. Christian, prøv lige at hente din knald, så skal jeg vise jer et tricks. Nej. Kom. Det var lidt fedt. Det er en tur nu. Vi løber ham rundt på YouTube, hva'? Hvor var det sådan? Nej, det var mig. Ej, det var flot. Far, du skal prøve. Jo. Nej. Jo. Jo. Det er gruppepres. Ja, så kommer bare sådan 200.000 og lige at se den første dag. Jamen, hvad skal jeg? Ned på røven. Hvor var det der røven i stedet? Nej, jeg tør. Hvad skal jeg ikke? I kan gøre det der. Du skal hoppe en lille smule. Og så ned på røven. Bare sådan der, så ned. Jo. Bare ned på røven. Det kan ikke ordentligt. Ej, det kan ikke. Giv ikke noget ting. Jeg vil lige have en lille tur.